Hvad selv sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode af Points to Packs. Episode 13, tror jeg. Jeg skal bare holde op med at love. Jamen, det kan godt være, der kommer to om ugen. Ja, nice. Så det gjorde der ikke. Det der skete, det var, at jeg jo ligesom skulle til FIFA-turneringen. Så jeg var ikke hjemme fredag, og jeg var ikke hjemme lørdag. Så ja. Og så gik der lige nogle dage her og der. Men altså et eller andet sted. Det er min egen skyld. Fordi I vil tydeligvis gerne se den, så jeg vil gerne give serien til jer. Altså igen, jeg er ikke hjemme den her weekend. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg kan love, men jeg prøver at love, at den kommer op inden FIFA 18. Så har jeg ikke sagt for meget. Men sidste episode sluttede vi altså af på 0 point, ligesom vi plejer at gøre. Grunden til, at jeg ikke optager så meget Points to Packs, eller i hvert fald tidligere, det var altså også bare, der er aldrig promo packs. Og tror jeg, der er promo packs nu? Nej, det er der ikke. Så vi skal have 15 pakker igen. Dog så har vi en Foot Birthday pakke liggende efter en SBC, der kostede ingenting. Den kostede sådan 3k, men jeg havde alle spillere liggende. Derudover så kan I se, at vi har mistet nogle coins, hvis I trods alt kan huske, hvor mange coins der sluttede sidste episode af på. Og samtidig så har vi faktisk fået lavet to nye hold, hvor nogle af de her nye spillere, vi rent faktisk har fået i mellemtiden, er kommet ind. Først der har vi Carlito A. Prøv lige at se op foran. El Tirafe fik vi for et par episoder siden. Og op til den her episode, så bliver jeg nødt til at lave den. Det er selvfølgelig Paulo Dybala. 87 rated kort. Ikke dårligt. Så jeg har lavet et Carlito A-hold, det ser ikke vildt godt ud, men måske kan det blive bedre med tiden. Vi har en klasse venstreback. Jeg tror ikke, at Checo, han kan være rimelig decent med sådan en som Dybala liggende ved siden af sig. Og vi ved, hvor god El Shaarawy han er. Så har vi lavet et Bundesliga-hold, som vi nok ikke kommer til at bruge. Nej, det har vi faktisk ikke. Planen var, at det skulle være et Bundesliga-hold. Og så kiggede jeg, hvem jeg havde på Bundesligaen. Ingen. Sådan ikke rigtig nogen gode. Så er der to brugt, der var den bedste. Så valgte jeg at gå med den franske liga i stedet for. Blandet lidt med noget Sarko, Umtiti til noget Navas. Så mange spillere havde jeg heller ikke fra den franske liga. Men vi mangler en på den offensive midt, og han er ikke offensive midt. Og han får ikke mere end, det ved jeg ikke, sådan 4 kameler, vi bruger ham. Men jeg er ligeglad, for det er ingen andre end Neymar. Jeg blev nødt til at lave den. Den kostede faktisk. Det var den, der fik min coins ned. For det der, var, der skulle jeg jo købe spillere. Det skulle jeg faktisk ikke ved de andre. Men vi har Neymar, og nu har vi brugt Nani og sådan nogle på cam, og de bomber for os. Så jeg ved godt, at Neymar han har 3, tror jeg lige, selv for lige en manager. Har vi ikke en for den? Wow. Og vi må ikke engang købe, fordi det skal være første ejer. Vi tager brasilianeren her, han giver lidt til Neymar. Det vil nok give bedre mening at give til franskmændene, vel ikke? Det er lige meget. Neymar han er stjernen. Neymar han skal carry det her hold. Og vi kommer nok til at bruge det her i den ene kamp, og det her i den anden kamp, den her episode. Fordi nu har vi i en lang periode, der spillede vi meget med det her hold. Og det skal lige siges, for at lave den der Neymar, så kom jeg ved et uheld til både at bruge ved en angriber, ham der argentineren, Vieto. Og jeg kommer også til at bruge Fuego på defensive midt. Det er ikke så godt. Men det hold har vi brugt rigtig meget, så det kommer vi ikke til at bruge den her episode, selvom jeg lidt halvt lovede det. Og så har vi selvfølgelig også vores EPL-hold, som vi brugte begge kampe sidste episode. Hvor jeg faktisk også har fået en ny spiller ind. Det havde jeg glemt. Og det er selvfølgelig William. Og han kommer bare til at spille central midt. Og der får han 4 kemi, ligesom Neymar. Men Williams kort, det passer fint ind på CM, så jeg har det fint med at bruge ham der. Men det bliver ikke i den her episode, det bliver først fra næste dag. Og vi skal lige huske, at ham er på bænken på de andre hold. Han skal spille, det skal han. Men inden da, så kan vi lige så godt åbne den der Foot Birthday pakke. Jeg ved ikke, om der er nogen, vi kan bruge. Sådan en som Muriel, han kunne være sjov, for han ryger lige ind i vores Calcio-hold. Ellers, Abarthe kunne være sjov på højre bak. Ja, lad os se, hvem vi får, om vi kan være heldige at få. Jeg ved ikke, om der findes nogen walkouts, men skal vi se, om vi får. Det er Emenike. Minderne. Men det er altså ikke en spiller, vi kan bruge til noget som helst. Jeg ved ikke, om de kan sælges. Det kan de ikke. Hvis han bare havde skills. Ikke, at han burde have det, men det kunne være sjovt, hvis han havde. Jeg ved ikke, han burde ikke have mere pace? Nej, det var ikke en pace, der gjorde ham OP. Det var bare den der pace blandet fysik. Ja, vi gemmer der i hvert fald klubben. Han kan være en god supersub at have. Men ja, som sagt, den her episode, så bliver det altså bare en episode med 15 kopakker. Og ikke ligesom set, de koster 10 point. Så vi burde kunne skrabe dem sådan okay nemt sammen. Spørgsmålet er selvfølgelig bare, hvor mange vi får. Og lige nu, der har vi som sagt en, jeg tror, vi har spillet 30 kampe og vundt 29 af dem. Så det er også lidt okay. Jeg vil helst ikke tabe. Så der er meget at spille for. Hvis vi vinder begge kampe den her episode, så kan vi rykke op i næste episode til 4. divisionen. Okay. Det kunne være lækkert, hvis der så lige var promo pack på det tidspunkt. Men jeg første kamp, det bliver med Carlito A-holdet. Hvis jeg lige hurtigt vil se, hvem jeg ellers har i klubben for Carlito A, så er det ikke prangende. Så jeg håber lidt på, at kan pack nogle Carlito A eller Ligue 1 spiller i de 15 kopakker, vi nu får den her episode. Men vi har en klasse venstreback, vi har Shaarawy, vi har Dybala og Alan. Han er ikke god, jeg synes bare, det er fedt navn. Så yes, i gang med den første kamp. Godt så, vi har endelig fundet vores første modstander. Det er to alt for lang tid. Skal vi se, hvad han har kommet nu. Okay, han der. Det er lidt godt, men vi har mødt et godt hold før.
De har så ikke altid vist sig at være gode spillere. Lad os håbe, det er tilfældet igen, for det der hold... Føj, det er godt. Hvad er lidt for meget plads. Borussia West, den kan han egentlig godt sparke ind. Okay, han sparker forbi. Ikke det bedste tidspunkt at indse, at, at jeg har glemt at sætte spillerinstrukser på. Åh, oh, for fuck's sake. Og vi har Dybala. Vi har Al-Sharawi. Det burde ikke være nødvendigt. Og vi har Tjeko. Tjeko! Han brænder. Okay. Den kan du godt nå. Det kan du. Al-Sharawi. Åh, oh, det er fint lavet, fint lavet. Allan kigger lidt op. Find Al-Sharawi. Bum. Vi ses. Ikke, fordi du er her ikke længere. Du er sat helt af. Bum. Væk igen. Væk. Al-Sharawi, han kører. Al-Sharawi, han kører rundt. Han gør lige, hvad der passer ham, Al-Sharawi. Og så skruer han ikke. Ej, det er også bare heldigt. Det første, det er genialt. Det kan godt blive farligt. Jeg har ikke rigtig så mange forsvarsspillere tilbage. Han er egentlig ret fri med ballet de arve. Åh, det giver en rebound. Please. Oh. Alt for tæt på. Prøv igen. Tjeko ind. Prøv at se kombinationerne. Tjeko, Al-Sharawi, Al-Sharawi. Hvorfor skulle han skyde med højre? Ja, jeg forstår det ikke. Der kommer level 1, og så Al-Sharawi. Op. Bum. Åh, han blev faktisk udlagt. Og så lader han den her. Al-Sharawi. Al-Sharawi. Ah, hvor er det svært. Seriøst, Tjeko. Al-Sharawi, han gør alt det svære arbejde, men Tjeko kan ikke gøre det nemme. Det er ikke fair. Åh, vi skulle have været foran på det tidspunkt. Det er vi ikke endnu. Ja. Okay. Kan han sparke den der ind? Og tæt på i hvert fald. Og så videre. Og det er faktisk en udmærket kontra, på så for det Allan, som finder Tjeko. Kom nu, fysikken! Hej, jo, han kan ikke score. Virkelig, han kan ikke score. Hvis vi kan finde Dybala hen, det kan vi. Accelerere igennem. Dybala! Du har den stadig, du har den stadig. Dybala, jeg bliver nødt til at skyde. Finessen. Og du var returbolden. Hvor skulle du det giver ikke nogen mening. Hvorfor skyder han den? Målet er her, og han skyder her. Jeg forstår ikke logikken. 0-0, på en eller anden mærkelig måde. Vi skal have lavet udskiftninger. Vi har ikke fitness. Jo, vi har Viljan. Okay, jeg fører så Viljan ind i stedet for Tjeko, og så bytter jeg. Nej, fuck, vi kører Viljan i angrebet. Nej, Isla, så kører vi David Luiz. Og så Viljan, han ligger på en tiki. Kan få han seriøst målet nu? Nej, du kan ikke skrue på ham, der er noget. Det er for sygt, det her. Åh, oh, David Luiz. Åh, oh, han blev bare skubbet, ikke? Ud her. Viljan, ikke så meget plads. Kommer lige igennem. Og så ind tilbage. Ja, okay. Hvorfor er der så meget plads herinde? Åh, det er jo godt spillet, men det er heller ikke ligefrem godt forsvarsspillet. Åh, hvor er det bare ufortjent. Men der er ikke noget at gøre ved det. Vores målmand, han kan ende ned, og det, to be fair, det er godt spillet, det der. Åh, okay. Han spiller mig rundt. Åh, det her forsvar, det er så shit. Åh. Jeg starter med Premier League-holdet. Premier League-holdet, det kan vinde kampe, men det bliver også måske meget ensartet, for jeg sidder og ser på, hvis jeg bare spiller med det samme hold hele tiden. Så skal vi have noget løb. Læg den af. Læg den af. Kom nu, jeg skal bruge noget hjælp. Jeg skal ikke bruge hjælp. Hvad skal man bruge hjælp til? At skrue mål, åbenbart. Nej, han står sindssygt. Så hvis jeg skal skrue, Viljan, hvorfor stopper du op? Kom nu. Løb. Viljan. To skudfinder, og så driven-shotter du den. Hvordan kan han tage? Han tager alt. Han tager jo seriøst alt. Dybala, lad mig gætte, han tager den. Kom nu, Viljan. Please, Viljan. Please. Jeg sweater, hvis jeg kan. Tak. Okay, det skulle gøres. Du kan åbenbart ikke skrue på Vilja eller på Handanovic på normal måde. Du skal være klam. Det har det fint med, det er lige meget. Okay, godt nok. Det er bimål, det er også fint nok. Men at vi ikke kommer til at vinde den her kamp på grund af Handanovic, det er jo for sygt. Oh my god. Hvor er det sygt. Okay, Jørgens Park 90 minutter. Det jeg har set før. Og David Luiz. Nej, det skal. Det er løgn. Oh my god. Kom nu. Ja tak. Løb. Vilja. Den kunne du ikke lægge meget værre. Nej. Så spiller vi uafgjort. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige efter det der. Kan vi lige være til, at min målmand fik samme rating som hans målmand? Han havde 14 redninger. Det ligner, at 13 ud af 16 af mine skud er inde i feltet. Fed. Jeg tror, det er første gang i den her serie, det sådan er sket. Men kampen mandt uafgjort, hvis I ikke opfattede det. Og jeg har faktisk ikke et rigtigt pointsystem for uafgjort. Og fordi det ikke, altså det sker ikke så tit, at en kampe ender uafgjort. Det er i hvert fald, jeg tror, det er min første kamp, der ender uafgjort. Så derfor så siger vi bare, at den giver 2 point. Og derudover så fik vi skrabet 6 point sammen for mål, man of the match og debutmål. Så samlet 8 point. Ja, vi har ikke engang råd til en 15k pakke. Det er bare trist. Jo, det var min allerførste uafgjort. Det var lidt irriterende, også bare det kommer i en kamp, hvor jeg brænder
500 millioner, det er et stort tal. 100% chancer, som selvfølgelig bare skal være mål i stedet for. Så må vi score på den næste kamp. Nå, ja, jeg glemte faktisk at sætte ham der team of the season. Åh, på bænken, for fuck's sake. Til den anden kamp, der prøver vi også at bruge et helt nyt hold. Og en helt ny formation. Det skal nok blive sjovt. Jeg forventer ikke det helt store den her kamp, men yes, en 4-3-3. Og lad os se, hvad Neymar han kan gøre. Den her gang, der har jeg husket Timo de Sistens Fernandes. Han er åbenbart vigtig at have på bænken. Og vi prøver måske også at skifte Emanike ind. Jeg skal indrømme, jeg har ikke vildt store forventninger til ham her. I den anden kamp, der skal vi ud. Kom nu, ikke være sådan en klassehold igen. Okay, det koster mere end vores. Men det er ikke lige så godt som det andet. Og den kamp skulle vi have vundet. Så den der kamp, den vinder vi. Det er god logik. Det er logik, I forstår det. Lidt indsom Uriah på højre bakke uden så meget kemi. Så det skal vi gerne have udnyttet. Den gør ondt i morgen, den der. Nå, Neymar, forhåbentlig gør det ikke ondt. Kun på modstanderen. For Neymar lægger den videre og får assisten fremragende. Det er første gang, Neymar han rører bolden. Det er så efter, at vores midtbanespiller han lige mister det ene ben. Men god assist, godt sparket ind og 1-0. Så nemt kan det gøres. Og hvorfor har han så meget plads? Det er bare godt spillet. Jeg gider ikke engang komme til det. Og så lidt tempen. Fekir. Åh, der var en held. Skal prøve en langskud? Nej, Hej. Lemar. Fremragende. Kigger op, finder Fekir, som vel er venstrebenet. Det ved jeg ikke. Det finder vi nok ud af på et tidspunkt. Kigger op. Det var ikke en så god aflevering med venstre. Neymar. Skal vi se, hvad Neymar kan? Igennem. Og skudfinden. Ah, den kommer. Jeg caller det. Neymar scorer den her kamp. Fekir. Mand mod mand. Ryg. Åh, han var så tæt på at smide sig. Men det er lige meget. Åh, Kale Fekir spiller sygt. Okay. Bare glem at se. Tvivlsom målmandsspil. Men vi siger tak. 2-0. Fekir. Han er faktisk god. Han spiller, altså hans dribling, den er sindssyg. Den er den score, han tager score på. Men det er ikke. 2-0. Kan vi ikke se noget magisk? Neymar her. Bum. Lægger den lige af. Bum. Og der, høj, han var ikke lige 60 stjerne, der skiller ham. Der. Videre. Neymar. Neymar. Ej, så får han straffespark i stedet for. Satans. Ah, det er fint nok. Neymar får straffespark. Jeg vælger dog ikke at tage den med ham. Jeg tager den med Fekir. For hvis han er på to mål, så er det lidt nemmere at få sit hat-trick. Så det er lidt modigt og dumt, også fordi jeg har sagt, at Neymar kommer til at score. Men lad os nu bare prøve at se, om Fekir han ikke kan gøre noget. Og så brænder jeg. Okay, det er bare dumt. Jeg ved heller ikke, hvad han laver generelt. Det giver ikke meget mening. Nå, Neymar han er igennem. Burde egentlig give en scoring, medmindre vil jeg blive flækket. Eller vælger jeg at blive indhentet. Videre. Så er Neymar inde i feltet. Men han er uselvisk. Hvad fanden lever I? Okay, det lader bare til Neymar. Han skal selvfølgelig gøre det på egen hånd. Skal han væk? Og det var så meget ikke en aflevering. Det var Neymar, der skulle skyde os. Jeg har ondt af Neymar lige nu. Det var sådan Ronaldinho, der joiner CSX-hold. Fekir finder Neymar. Jeg skal ikke aflevere. De andre kan jo tydeligvis ikke finde ud af noget. Skal han flække mig hele tiden? Det var det irriterende. Ja, jeg ved godt, de giver rødt kort, men alligevel. Nå, Neymar han er sindssyg. Han ødelægger dem. Og den her gang, der sparker vi altså med ham. Skal vi se. Ved du hvad, vi prøver det cheeky. Nej, det er cheeky, Neymar. Selvfølgelig virker det. 3-0. Han skulle score på et eller andet tidspunkt. Han kunne også have fået 5 assist, hvis hans holdkammerater ikke var... Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Videre. Prøv at se, hvor nemt det egentlig er. Og så er hans forsvar splittet, så finder vi bare lidt Fekir. Stoler lidt mere på ham. Lopper. Nej, hvor er det tjekke lidt meget. Hvor er det lidt meget. Fekir, jeg skal lige bytte rundt der. Fekir. Andet mål af ham. Og han spiller godt. Perfekt. Vi får det de der pointe der. Og 4-0 til halvleg. Godkendt. Jeg ved ikke, om vi selvfølgelig kan få flere debutmål på vores midtbanespillere. Men jeg vil så gerne bruge Fernandes. Så han rører ind i stedet for ham her. Og så fyrer vi altså Emanike ind i angrebet, så vi lige kan få en debutscoring til. Og Neymar, han skal bare fortsætte med at spille sådan der, så skal vi nok få flere mål. Vi ser, hvad Emanike han kan, om han er lige så klam nu, som han var for sådan 3 år, så okay, han er stadig stærk. Og kan han lige, stadig lave skudfinde. Kan så ikke skyde. Men det kan Fernandes. Næsten, jo. Se, altså selv når han bliver taklet, så får han bolden igen. Han er på banen i 2 minutter, og så scorer han. Det er det, siger. Vanvittig. Den mand er gal. Altså, hvis han bare har tænkt at køre den rundt ned i forsvaret og stå og trække tid, så tæller det her som rage quit. Altså, jeg har ikke travlt, skal lige sige. Så hvis han bare står der, så tæller vi det her som rage quit. Hvilket er ret irriterende. Fordi så Emanike var på banen i 5 minutter. Så har han bare tænkt sig at vente på, at jeg presser ham. Han sidder og venter på, at jeg presser ham, så han kan være videre. Han har et trist liv. Okay, fanden ikke. Rip Emanikes debut. Spiller 3 minutter. Og så giver jeg modstanderen op. Og hvis han går op og scorer,
det tæller stadig for clean sheet. Jeg gider bare ikke sidde og vente, eller sidde og kigge på skærmen. Så må han lave det, han vil. Jeg ved ikke godt, at han går op og skruer nu, men det tæller stadig som rage quit. Bare lige sådan, vi er indforstået omkring det, ikke også? Så skruer du ikke. Og det to skulle han seriøst bruge. Han skulle bruge 40 minutter på at score. Det var det imponerende. Så sluttede den kamp endelig. Han endte alligevel med at score 3 mål. Tillykke til dig. Det påvirker ikke vores pointsystem, fordi ja, jeg sagde, at vi fik clean sheet, for jeg gad ikke bruge min tid på det der. Og efter den kamp, der skrabede vi 32 point sammen. Vi havde 8 point, tilsammen der giver det 40 point. Det vil sige, at vi kan åbne 4 15k pakker, og gæt hvor mange point vi har stående til næste episode. 0 igen. Det er faktisk rimelig imponerende. Nu snød jeg også lidt sidste episode. 32 point, jeg er godt tilfreds, men så alligevel, det kunne have været flere point. Fordi Neymar kunne godt have scoret rigtig mange mål. Hvis den der kamp, den havde fortsat 90 minutter. Men sådan er det jo. Så fik vi de der 5 ekstra bonuspoint for Rage Quit, så ja, lad os se, om vi lige kan hive noget godt hjem med de her 15k pakker. Ja, for det kommer til at ske. Vi lukker altså den her episode af på 4 af de her basser. Det kunne have været mere, men han der nu vist valgte at være vild i første kamp. Og i anden kamp, der forlod vores modstander kampen efter 48 minutter. Så ja, vi er helt optimistiske i forhold til at pakke noget godt, men nogle spillere, der kan gå ind på det franske hold, og nogle spillere til Calcio A, det er lidt det, jeg går efter, fordi mit Premier League-hold, det bliver svært at finde erstatninger derpå. Det spanske, der kan godt bruge nye angriber og en defensive mid, så skal vi ikke se, hvad vi får ud af det første ud af 4, får vi, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg har med det så meget op. Vores højeste spiller kommer til at blive sikkert 81 rated over de her 4 pakker. Første spiller, 75. Skønt. Der er ikke rigtig så meget at sige. Er det det? 2 duplicates. Wow. Anden pakke, kom nu, giv os noget godt. Vi har snart brug for det gode. Jeg vidste, så er det en rare spiller. Jeg sagde ikke, det var en god rare spiller, men det er en rare spiller. 77. Måske var 81 for højt sat. Nej, vi fik en 80. Let's go. Vi får faktisk Mendy. Hans kort, det bliver så meget bedre, når FIFA 18 det udkommer. Og igen, det skatter det sidste 271 coins. Yes. Kan vi næsten købe Ronaldo, selvom vi ikke må. Og det var en joke. Kom nu, tredje pakke, please. Please, please. Hvad nu? Okay, vi har jo Carrick, vi har ham, han er ikke god, men jeg fik ret i 81, og det er deprimerende. Hvorfor er der kun 15 gode pakker? Hvorfor kunne det ikke give os noget bedre? Tænk dig selv, så kan han gå ind og få debut på vores franske hold. Han er ikke god, ham her. Og det er rigtigt, jeg brugte faktisk Carrick i en SBC, så vi har ham faktisk ikke længere. Nu har vi ham så igen, han kommer åbenbart tilbage. Han vil ikke væk, men vi vil ikke have dig. Og så er det den fjerde og aller sidste pakke. Og jeg forventer absolut ingenting, og bliver alligevel skuffet, for jeg ser non-rare som det bedste. Det opsummerer så meget mit pack-luck der. 1 milliard spillere, ikke én er rare, og højst er 77 rated. Og det skatter nok engang det sidste. Det var ikke en episode, jeg var vildt tilfreds med. Spillemæssigt, i hvert fald. Og smide nu, altså at hæve Nordgaard hjem der, jeg skulle have vundet kampen. Pack-lucket, det var ikke godt nok. Min upload schedule, ikke godt nok. Så derfor, jeg håber virkelig, at I nyder den her video på Interpacks, og der kommer en ny hurtigt. Jeg ved ikke hvornår, men jeg optager en i morgen eller overmorgen. Nu har jeg sagt det, så må vi se, hvornår den kommer ud. Det ved jeg ikke. Den her, den kommer ud onsdag, tror jeg. Jeg er ikke hjemme i weekenden, men det kunne være, at jeg kunne redigere en på Interpacks til at have den klar, mens jeg er væk i weekenden. Hvem ved? Vi skal ikke sidde og love ting, jeg ikke kan holde. Men ja, mit kamera det vil jeg løbe ud, så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I godt kunne lide den, selvom vi ikke fik noget godt, og vi faktisk ikke vandt alle kampe for en gang skyld. Så skal du være velkommen til at smide en like på den her video, hvis du er ny på kanalen. Så please abonner, det vil betyde meget for mig. Og så ses vi næste gang. Hej hej.